Hej venner. I dag skal vi lære, hvordan vi strukturerer et køkken, hvordan vi planlægger vores måltider, sådan så at vi kan lave mad langt hurtigere og langt mere effektivt med langt flere varierede grøntsager til vores dagligdag. Velkommen til. Jeg begynder at skylle mine grøntsager, og så snakker vi imens om, hvordan man gør, og så demonstrerer det med en lille bitte ret, sådan så I ligesom også ser det i praksisen. Det første jeg gør er at fylde min vask med vand, og det er koldt vand, der skal fyldes med det ned. Jeg glæder mig utrolig meget til at vise det her, fordi det er faktisk noget, jeg har planlagt i lang tid. Så er der nok vand. Jeg starter først med at skylle mine krydderurter. Dem lader jeg faktisk lige ligge ned i vandet i en lille smule tid, så det lige kan suge noget af vandet til sig. Så tager jeg alle de grøntsager, jeg har, som er i en hel, altså dem, som ikke ligner en kål eller en salat, men dem, som jeg let kan vaske og skylle. Vi tager en ren viskestykke, kommer det på bordet, sådan så vi kan tørre de skyllede grøntsager ovenpå den. Det er vigtigt, at du lige tager det her elastikker af din krydderurter, når du skal skylle den, og så lige give den en ordentlig tur. Sådan. Jeg lægger min krydderurter over på vasken ved siden af, hvor det lige kan få lov til at dryppe af. Nu skal vi vurdere, om vandet er beskidt, eller om vi kan skylle noget mere på den. Jeg vil faktisk lige hurtigt skylle noget med jord, altså lidt blegselleri og lidt trongræs. Bare lige sådan, så deres værste jord kommer med i den her omgang, så kan jeg nemlig skylle dem en gang til bagefter i noget renere vand. Ja, den er rimelig snavset, sådan en blegselleri der. Og her har vi noget. Det er faktisk dansk citrongræs, det her. I kan måske allerede nu regne ud, at det her demonstration, det går ud på at lave noget med noget asiatiske køkken. Der er altså jord i alle lag, selvom man ikke tror det. Så det handler bare om at skære til. Og det, der sidder herinde i midten, den gemmer vi, fordi vi skal nemlig også koge en fond nu, hvor vi er i gang med at prep. Sådan her, og lige vasker hvert enkelt blegselleri. Blegselleri er simpelthen noget af de mest undervurderede grøntsager, der findes. Hvis det er, at du har noget, der ser sådan her ud, så er der ingen grund til at smide det ud. Du kan altså bare skære det af til der, hvor det ser spiseligt ud. Sådan. Så længe, at det ikke er rådent, så kan vi koge fond på det. Det her, det ser lidt trist ud, men det her, det gemmer vi altså til vores fond. Som du kan se, nu skal vandet altså lige skiftes. Og prøv at se alt det jord, der sidder dernede. Det var altså en god idé, at vi lige skyllede vores blegselleri, sådan så vi lige kan skylle dem en gang til i noget renere vand. Så fylder vi vores vask op en gang til. Tager lige vores blegselleri igen. Vi dumper det ned og skyller den over det hele. Den kan altså være rimelig snedig. Der er sådan nogle ind og udenpå er der sådan nogle riller, og der kan der altså godt sidde noget skidt. Så det er vigtigt, at vi er grundige med det. Sådan. Det er ikke så godt at have jordbakterier i maden. Så har vi porer her. Porer er også en af de grøntsager, der kan snyde rigtig meget. Så vi tager faktisk kniven her, hvor åbningen er. Der går jeg cirka 5 cm ned og skærer. Det her stykke, det er den hvide stykke af porer. Det er det, man bruger til kartoffelporesuppe og andre ting og sager. Så derfor, så den vil jeg beholde hele. Sådan. De der ting, der er her, det er her jordbakterierne sidder. Og jordet sidder. Der tager man og laver en snit her. Stille og roligt. Og så laver jeg et snit over på den anden side. Sådan. På det selv. Alt det her jord, der sidder her, det kan man altså ikke komme ind på, hvis ikke vi skærer den op. Så tager jeg lige og fjerner det yderste blad, som ser sådan her ud. Den behøver vi ikke at skylle yderligere. Den smider vi i skrald, og resten her, det åbner vi op og skyller hvert enkelt blad. Nogle gange så tænker man, at der bøger kan køre den helt derop, men det skal man altså. Der er simpelthen jord, på det at se. Der er jord i alt det her lag, og vi ved ikke, hvor langt jordet går ind, så det er derfor bedre, at man skærer det op. Sådan. Den ser meget fornuftig ud nu. Så har vi spidskål. Fjerne det yderste blad. Alt kan spises. Man behøver altså ikke at smide det her blad ud. Det gør jeg i hvert fald ikke. Det er der absolut ingen grund til.
Sådan. Og her tækker jeg ned i bunden. Det ser ret fornuftigt ud, så jeg dumper den bare lige i vand. Lige giver den en hyggetur der. Og så stiller vi den også her til at dræne. Bladene her, der skal du være særlig opmærksom på. Hernede kan der sidde noget. Den her er faktisk rimelig ren. Men det er der, de plejer også på bagsiden. Ikke? Det er der, der plejer at sidde noget skidt. Så den tager jeg lige og samler. Rimler en gang. Og så ligger vi den herover. Så har vi den her lidt modificerede blomkål her. Det er altså en blomkålsort, det her. Jeg kan ikke huske navnet på den, men det er også ligegyldigt. Vi fjerner bladene. Alt på den kan også spises, så det her blad, det kan man altså bruge på noget salat. Så der er ingen grund til at smide den ud. Sådan her, den ser altså også rigtig pænt ud, men vi skyller den lige en gang. Selvom noget kan se pænt ud, så er der selvfølgelig medicinrester, og der kan, altså nu køber jeg selvfølgelig økologisk, men der kan jo være rester, og der er selvfølgelig også støv og den slags, vi ikke kan se. Så derfor er det altså en god idé at skylde det. Sådan. Den er altså flot, ikke? Lad os se. Og så har vi den her rød spidskål. Der gør jeg nøjagtigt det samme. Jeg fjerner bare lige. Eller er det en rigtig rødkål, det her? Det er sgu en rigtig rødkål. Selvom der stod, det var en rød spidskål. Sådan. Og skyller også lige den her. Så. Jeg samler lige de her blade fra blomkålen en gang. Som vi kan se, vores vand, den er altså begyndt at blive lidt beskidt igen. Nu skal vi altså lige vurdere vores vand en gang til. Jeg tænker godt, den lige kan tage det sidste. Vi har nogle dejlige krumagurker her. Det er dem, som er billigere. Dem, der ligger i sådan nogle pakker. Prøv at se, den er altså lidt rådden her på toppen. Så skærer den lige af der. Der ser det altså fint ud. Og sådan der. Det ser rigtig pænt ud. Så er det forsløg. Det er en af de ting, der også kan snyde rigtig meget. Fordi at jord kan jo komme ind alle steder. Derfor så er det altså vigtigt, at man lige kører fingeren ordentligt igennem, når man vasker den. Sådan. Jeg skyller den lige en gang. Sådan. Så er der i hvert fald ikke nogen rester tilbage. Så har vi rosenkål, men de yderste blade af rosenkålen, det skal vi faktisk pille af. Og det her ser ikke helt frisk ud, så derfor så kasserer jeg det, vi piller af. Derfor behøver vi faktisk ikke at skylle den. Så har jeg lidt bønnespir og lidt chili her. Det skyller jeg lige hen over vand. Man kan jo godt skylle nogle ting på den her måde. Men jeg vil altid anbefale, at man laver en ordentlig vandbælge og skyller tingene ned i. Både for at spare på vand, men også for at være sikker på, at vandet ligesom rammer alle steder på vores grøntsager. Når man skal skylle svampe, så er det jo selvfølgelig en anbefaling, at man børster den, men det er jo det færreste mennesker, der har en børste derhjemme, sådan en svampebørste. Så hvis man nu gerne vil skylde den, så er det altså bare lige hurtigt under vand. Der kan nemlig godt være lidt jord på den, bare lige så vandet forsvinder. Man må ikke lægge svampe i vand for lang tid. Som sagt, så hedder det jo svampe, så de suger helt vildt. Og så tækker vi den selvfølgelig også, inden vi skal til at skære i den. Så har vi lidt ingefær her. Så tager jeg også bare lige hurtigt og skyller af her. Så har vi faktisk skyllet hele vores indkøb af. Så er alle vores grøntsager skyllet, og nu skal vi gå i gang med at hakke og snitte. Prøv lige at se, hvor farverigt det ser ud. Og det er det, der sker med en selv, når man spiser alle de her dejlige grøntsager. Så bliver man også farverig og frisk. Jeg har en lille tallerken her, det er til alle de ting, som jeg kan bruge til at koge fong med. Vi skal have lidt kylling til det her grøntsager. Det er ikke et must, men vi har selvfølgelig noget kylling, og ud af det skrå skal vi koge noget fong, sådan så når vi skal lave hurtig mad, så har vi noget som en base, der smager pissegodt. Så derfor, god idé med den der. Det første vi gør, det er at lægge vores krydderier. Jeg tager hvert krydderi og kommer en lille køkkenrulle ned i bunden af den. Det her gør, at det ikke bare tørrer ud. Og så gør det her papir det, at de overskydende væske, der så ligger i krydderurterne, det ligesom går ind og bliver observeret her, så vores krydderurter ikke bare ligger og rådner. Det har I sikkert oplevet, hvis man nu ligger krydderurter, eller efter man har skyldt dem i en pose eller noget, så kan det ligesom rådne. Sådan. Så bare kom mere ved den.
Så er vores krydderurter klar. Væk med dem. De næste, det er min rosenkål her. Jeg tager blot og fjerner det yderste skal af, som vi kan se her. Så er det altså lækre og lige til at spise. Og alle de blade, der ikke er skadet, dem tager vi selvfølgelig lige med. Rosenkål er virkelig en af mine favoritgrøntsager. På en restaurant, der står vi altså ikke og laver retterne forfra hver gang. Vi gør det helt klar, altså ligesom vi gør her. Så når det er, at maden bliver bestilt, så hiver vi de snittede grøntsager og færdigtilberedt mad ud og samler det. Det er sådan lidt det tankegang, vi skal have i vores køkken. Altså vi skal tænke på vores eget køkken herhjemme som en restaurant. Og vi skal tænke på os selv, når det er, vi er sultne, som en gæst. Og i den ligning, der mangler vi så kokken. Hvor kommer kokken fra? Kokken bliver så der, altså lige nu. Det er nu, jeg er kokken i mit eget hjem. Så jeg gør faktisk ikke noget klar til, som jeg skal spise lige om lidt. Jeg gør noget klar til, at når jeg bliver til gæsten, altså når jeg er rigtig sulten og skal have noget mad. Det gør, at det bliver langt hurtigere, når jeg skal til at komme i gang med mine tilberedninger. Men det gør også, at jeg kan spise mere varieret, fordi jeg ved ikke med jer, men jeg er super lystdreven, når det er, jeg skal have mad. Og jeg ved også, at når jeg så er super sulten, så kan jeg godt lide at lige pludselig få lyst til et eller andet. Og når jeg får lyst til et eller andet, så kan jeg godt lide, at der er noget udvalg. Og det her med, at jeg gider ikke bare spise et eller andet frostgrøntsag med noget selvpumpet kylling. Jeg vil sgu gerne have friske grøntsager. Og det skal jo også gå stærkt, så hvordan klarer man det? Jamen, det er det her, vi gør nu. Altså bare blot med en times madforberedelse om ugen, der kan man altså godt nå langt i sin madlavning. Fordi når alt det her er klar, og det er snittet, og det er skåret, så tager selve tilberedningen af mad ikke lang tid. Specielt når vi har en god fond, og vi har nogle friske snittede grøntsager, så er det altså ret let at gå ind og brillere med en hel masse forskellige retter. En af de køkkener, vi elsker herhjemme, det er selvfølgelig den asiatiske. Det er det, fordi at der er masser af grøntsager i den, som er friske, og det går virkelig hurtigt at lave det, når vi forbereder os den måde, som jeg gør nu her. Vi har tit en hel masse grøntsager, som vi hakker og snitter, og så har vi den på køl, så når det er, vi bliver sultne, så er det altså lige til at hæve ud af køleskabet og komme i gang med at lave mad. Og jeg skal nok demonstrere, hvordan de plejer at se ud. Så jeg laver det her, som jeg plejer at gøre, og så laver vi også en af de retter, vi plejer at spise. Faktisk så åbner der sig så mange muligheder, når vi har de her snittede grøntsager og marineret kød i køleskabet, at ja, man sparer også det der take-away-pengene, og så får man ordentligt købet spise nogle grøntsager. Det synes jeg er svært at inkludere i sin dagligdag. Når man kommer hjem og er pisse træt og bare gerne vil have noget mad, så bliver det altså svært at begynde at tænke på rosenkål for eksempel. Så er kålen klar. Du kan selvfølgelig vælge at kvarte den, hvis du har lyst til det. Jeg kan godt lide den hele og bare lige blancheret og stegt eller kogt og vendt smør, så derfor så har jeg den hele. Så kommer jeg ved den også. Sådan. Så er den klar. Svampe er virkelig også en af favoritterne herhjemme. Svampe er super hurtige at tilberede, og de åbner igen døre for rigtig mange retter, man ligesom kan lave, når man har den. Og i det asiatiske køkken, der har den altså sit helt særlige plads. Svampe smager også ja, lidt kødagtig og har en chewy lækker konsistens. Så det er også en god måde at spise noget som minder om kød på. Så jeg tager lige og kvarter den en gang. Det er altså noget, man både kan spise morgen, middag og aften. Det, der tager længst tid, når vi laver mad, det er faktisk det tid, der går fra, at vi kommer hjem, til vi beslutter os for, hvad vi skal spise. Og så tager det også lang tid, det her med, at hvis vi skal lave det her hver eneste gang, vi skal have mad. Hvis vi skal til at sætte alt frem og snit og skære og tage opvasken hver gang, jamen så bliver det jo uoverskueligt. Det ville det også blive på en restaurant. Hvis jeg skulle til at starte med at snitte grøntsager, når gæsten bestiller, jamen så ville det jo tage en evighed at lave mad. Og det er derfor for nogen, der virker det helt uoverskueligt. Og hvordan ved jeg, hvad jeg skal have og hvor meget jeg skal have af hvad? Det er faktisk ret simpelt. Inden ugen starter, så typisk om søndagen faktisk, så siger vi derhjemme, hvad har vi lyst til at spise i næste uge? Så kan det være, at vi siger, jamen, vi vil gerne have indisk eller italiensk, eller sådan bare et eller andet sådan udgangspunkt i et køkken.
Og så går vi ud og handler ind til det. Så det her grøntsager, jeg har i dag, det er sådan lidt mere asiatisk præget, men det betyder ikke, at jeg ikke kan lave andet med dem. Det vigtigste det er, at jeg har det her grøntsager hjemme, og det er skåret og klar. Jeg skal nok få dem brugt på den ene eller den anden måde. Altså om jeg laver en god thailandsk tom yum suppe med det her svampe, eller om jeg laver en fransk omelet. Det er fuldstændig lige meget. Bare det, at jeg har grøntsagerne, gør, at jeg lige pludselig har muligheden for at lave det her lækre retter forholdsvis hurtigt. Faktisk langt hurtigere, end man tror. Og lige om lidt, når jeg demonstrerer, hvor hurtigt mad kan laves, så kan du altså se og forstå logikken i det her. Det er altså ikke en tophemmelighed, det er det, alle restauranter anvender. Og det er derfor, man kan stå to mennesker i et køkken i 4 timer og lave mad til 200. Fordi man forbereder og planlægger. Det her enoki-svampe her, dem tager jeg blot og bare lige river fra hinanden i små buketter. Låg på. Og så vakuumerer. Så har vi vores forsløg her. Der tager jeg lige og skærer bunden af her. Vi har jo skyllet den, så de ryger over i fungskålen her. Og jeg skærer de hvide fra. Sådan her. Og dem tager jeg lige og halverer. Sådan. Det kan nemlig gå til en ret. Og så har vi det her grønne toppe her. Jeg tager en større kniv, så tager jeg det helt grønne her for enden. Lige skærer den af, og så tager jeg lige og snitter forsløgen. Og det her forsløg, det kan jeg også bruge på alt, fra morgenmad til frokost til, ja. Har jeg lyst til at røre en hønsesalat, så kan jeg også komme i det der. Igen, det er bare, når det er snittet og skåret, så er det altså bare lige lidt lettere. Så. Det der var helt grønt, det vil jeg faktisk gerne skære på en anden måde. Fordi hjemme hos os, der elsker vi vietnamesisk forårsruller, og jeg ved, der er mange, der spiser den derhjemme. Og når man laver dem, så er det faktisk lidt sjovere at skære den på den her led. Sådan. Dem tager jeg og skærer på langs. Det bliver nemlig lidt mere dekorativt. Også oven på salat og sådan noget. Hvis jeg nu har lyst til at lave en nudsalat eller en banh mi, den her vietnamesisk sandwich, så er det også meget lækkert. Så der kommer også noget altså visuelt, som vi ligesom kan tage stilling til lige pludselig. I stedet for, at det hele det bare skal gå stærkere, og vi skal lave mad på 12 minutter. Og jeg gudtager simpelthen ikke det her med, at man ikke har tid. Altså en time om ugen, det har man sgu. Låg på. Og så vakuum. Det var der. Så har vi hakket grønt. Det var lige ud af landvejen. Ikke så svært. Det her forsløg her, dem tager jeg og skærer i sådan lidt mere skrå. Og så gør det lige lidt groft. Så kan vi nemlig bruge dem her til, når vi skal lave wokretter. Jeg kan huske, da jeg startede i kokkelære, der var der mange, der spurgte mig, hvorfor vi mødte så tidligt ind på restauranten. Fordi der var nogen, der troede, at vi bare mødte ind, og så kunne vi bare lave mad. Desværre er det ikke sådan, det skal være. Så er det jo sådan, at man skal altså forberede en hel masse, inden man ligesom kan lave maden, sådan så de kommer hurtigere frem, og det bliver mere lækkert. Så derfor så kræver det altså lidt tid, men det er ikke meget i forhold til den glæde, vi kommer til at have hele resten af ugen. Ved siden af det her forsløg, der tænker jeg, at jeg kan bruge poret her. Den tager jeg og skærer i ring, så kan det gå ind i et samme bøtte. Og jeg kan bruge forsløg og poret fuldstændig, som jeg vil kunne bruge løg til alle de retter, hvor løg kan indgå. Der kan jeg bare tage det her i stedet for. Eller sammen med. Det kan man selvfølgelig også godt. Altså det her økologisk porre, ikke? I det her års side, der er det altså også rigtig lækkert. Bunden her, den ryger altså også lige i fungen. Så kommer vi vores porre i. Så er det låg på. Og vakuum. En ting vi alle sammen gerne vil, men vi næsten aldrig kan tage os sammen til, det er salat. Hvordan i alverden får vi spist alle de grøntsager, også de grove, rå grøntsager? Jamen det gør vi ved at have noget klar, noget som er finsnittet, noget som er til at tage ud og spise. Og det gør vi også ved at have noget variation, så derfor, så nu laver vi vores salater, vi snitter og skærer alt det, som vi kan komme i en salat, sådan så det lige er til at tage ud og spise. Det her, det var det yderste blad, og det her stukket derinde i midten, det kan altså være ret grovt, derfor så lader det lige blive. Som du kan se, så er resten, det er altså spiseligt. Og det har en fantastisk farve, synes jeg. Så tager vi og
kommer den i her. Vi gør det samme med rødkålen. Lige folder den sammen en gang. Og så... Normalt, når jeg står herude og laver det her prep, så plejer jeg at se en serie eller at høre til podcast. Så jeg siger virkelig det her prep-tid som mit tid i køkkenet, hvor jeg kan se et eller andet hyggeligt, og så bare få lavet noget mad, få skåret og snittet og gøre klar til ul. Sådan så, at det bliver langt lettere og sjovere for mig at komme hjem og spise om aftenen. Så prøv lige at se, hvor farverigt det ser ud. Jeg siger det bare. Man får altså bare en bedre hverdag af alt det her. Låg på. Vakuum. Så er der hvidløgsdelen. Altså, vi bruger hvidløg næsten hver eneste dag herhjemme. Så man kan lige så godt få pillet en del, så man ikke skal gøre det hele tiden. Det skærer bare enderne af. I har sikkert også set, i andre lande, der har man sådan en krukke med hvidløgspuré. Det vil jeg dog ikke. Jeg synes, der er noget lækkert i at beholde dem hele, og så bare lige knuse dem, når det er. Og hvis du har nogle hacks til, hvordan du prepper din mad, så må du meget gerne skrive det. Når mad skal være praktisk, så behøver det altså ikke at være tre færdigprodukter, der bliver rørt sammen og smidt ind i et eller andet. Man må godt bruge lidt tid på at lave mad. Og til dig, der synes, det er besværligt, så bare tænk på alt det besvær, du gennemgår for at købe den bil, du ønsker, eller en taske, du ønsker dig. Tænk på, hvor meget du arbejder og slider dig selv. Det her, det er ikke slide. Det her, det er opbygning. Altså det her, det er... Jeg kan simpelthen ikke se, hvorfor det her, det skulle være besværligt. Jeg synes, det er så hyggeligt at preppe mad til sig selv. Og så får man også, imens man laver det her forberedelse, så får man altså også nogle idéer til, hvad man nu gerne vil spise, og hvad man kan lave med de forskellige ting. Hvis du har sådan en vakuumsystem, som jeg har, så kan du tage det helt roligt, fordi det får madvarer til at holde sig 5 gange længere tid. Så kan det være, at du ikke lige ved, hvor meget 5 gange er. Jamen, når vi ordner alt det her ting, så kan det holde sig i 3-4 dage. Med det her system, hvor vi vakuumerer den, der kan det altså holde sig en uge. Så du skal ikke være bange for, om du når at spise den. Det holder sig frisk og lækker i en hel uge, hvis ikke mere. Altså, der er ikke nogen grund til ikke at gøre det her. Man sparer penge, man undgår madspild, og så får man spist nogle lækre grøntsager, som man måske ellers ikke ville spise. Fordi at det virker uoverskueligt, når vi er sultne, og vi ligesom kommer hjem og har haft en lang dag, så kan det altså godt virke som om, at det er verdens sværeste ting. Og det kan jeg godt forstå. Der er kun én måde at løse det problem på, det er ved at forberede. Så kan man godt bruge et kvarter i køkkenet og så have mad klar, ellers så kan man ikke. Så det er en investering i dig selv, og det er en investering i din tid og i din krop. Og du må også gerne skrive i kommentarfeltet, hvis du har et eller andet serie eller en podcast, du typisk hører, når du laver mad. Jeg siger altid sådan en gammel sitcom. Eller Family Guy, siger jeg også tit, når jeg står herude i køkkenet. Og så kan jeg også godt lide at høre til Frihedsbrevet og blive forarvet over alt det, der foregår. Låg på. Vakuum. Noget, vi heller ikke kan få nok af herhjemme, det er ingefær. Når man ordner ingefær, så er det bare med en lille ske. Typisk en teske, og så kan man bare lige skrabe det yderste skal af. På den måde, så tager du ikke alt ingefæren med af. Man skal bare lige presse en lille bitte smule. Det giver et helt andet glæde, det at gøre noget klar til i løbet af ugen. Og vide, at man skal have noget ordentligt at spise. Det gør det også lidt lettere med, at man ikke fælder i noget junk, hvis jeg skal være helt ærlig. Fordi at vi ligesom har mad derhjemme, og vi har lækkert mad derhjemme. Jeg tror, det er lidt det, der ligesom er, i hvert fald for os, der er det en stor udfordring. Det her med, at man bliver så sulten, og så på vej hjem, så bliver man bare fristet. Og man ved, at man skal til at handle, og der er måske ikke, du ved, efter en hård dag, ikke? Der er måske ikke lige det største overskud til at lave mad. Men på den her måde, så er det altså lige lidt lettere at holde på det, man lover sig selv med, at nu skal man spise flere grøntsager og spise mere hjemmelavet mad, i stedet for at få mad udefra. Så skærer vi nogle lime båd og halverer en lime. Låg på og vakuumere. Så skal vi ordne nogle guleruder. Alle skallerne, dem tager jeg altså og gemmer til min fond. Gulerodsskrald har altså rigtig god smag. Specielt til, når vi skal lave fonger. Og ja, guleruder, det kan man spise til rigtig mange ting. Så der skal du virkelig ikke være bange for at skralde nok. Du kan selvfølgelig også bare spise den rå.
det gør vi også nogle gange, når man lige er lige lidt for sulten til, at man har tålmodighed, så kan man lige tage en hurtig snack. Så derfor, der skal du altså ikke gå ned på guleroder. Man kan selvfølgelig også lave hele det her, forberede sig sammen med familie, hvis man har sådan en, hvis man er flere end to. Så kan man sagtens lave det sådan så, at man også bruger noget tid sammen ude i køkkenet. Man kan også bare sætte en film over, og så snit og skrald. Man behøver altså ikke at snakke så meget, når man gør det her. Guleroderne her, dem tænker jeg, at jeg skærer på forskellige måder. Den ene skærer jeg den først på den ene led. Det her, det bliver sådan lidt mere til wok. Jeg kan huske, da jeg var barn, der fortalte min mor mig, at man ville få skarpe øjne af at spise guleroder. Der spiste jeg sindssygt mange guleroder, fordi min kammerat, han fik briller, og jeg synes ikke, briller var særlig pæne. Jeg var bange for at blive mobbet. Der blev virkelig spist mange guleroder der. Så tager vi, vi har skåret dem sådan her, i lange skiver. Så tager vi lige og skærer dem den anden led. Så det bliver som sådan nogle tandstikker her. Det var den ene form. Det andet form, det er bare at skære dem i tynde skiver. Sådan. Og så tager jeg og deler den sidste i tre, og skærer dem i nogle aflange skiver. Igen, du kan skære det lige som du vil. Jeg synes bare, det er hyggeligt med lidt forskellige variationer af, hvordan ting er skåret. Både for, altså det smager det samme, men det giver ligesom lidt flere anvendelsesmuligheder, synes jeg. Og så skærer vi dem i tændstikker, og så skærer vi det i små tern. Det er meget lækkert i suppe. Hvis man nu skal lave en få eller en cremet sådan kokossuppe, sådan lidt mere thai-inspireret, der er det meget lækkert med lidt sprøde gulerod. Også hvis man laver fried rice, der er det også rigtig lækkert. Altså, det er den samme gulerod, men den har ligesom forskellige opgaver. Så er det bare låg på. Og vakuumere. Så ordner vi vores blomkål her. Der går jeg ind. Og så sætter jeg en snit her, som så jeg lige tager og skærer stokken af. Og så laver jeg en snit igen i midten. Og med hjælp af min kniv, så popper jeg den. Sådan her. Tager lige stokken af først. Og stokken, det gemmer vi selvfølgelig også. Det kan man også godt spise. Fik jeg altid, da jeg var barn. Sådan. Her bestemmer du selv, om du vil have dem sådan her, altså hele stykker, eller om du vil have dem lidt mindre. Jeg kan personligt godt lide, når det ikke er skåret så meget i det, faktisk. Men det helt store kan man selvfølgelig lige tage og bryde ved hjælp af en lille kniv, så kan man lige give dem en snit ned i bunden, og så lige åbne det op. Sådan. Og det her blomkål, det kan man selvfølgelig lave mange forskellige ting ud af. Man kan både bruge blomkålen i nogle wokretter, men man kan også godt bare lige hurtigt blanchere det, og så vente med noget, ja, lidt smør eller lidt olie, olivenolie, og så spise det med, ja, som en lille salat. Altså, den har mange anvendelsesmuligheder. Så når vi først har den, så er det altså bare lige ud af landvejen. Det her blad her, tager jeg lige og river af. Noget af det kan spises, noget andet kan være for sejt. Jeg vurderer, at det her, det er alt for sejt. Så jeg tager faktisk bare lige bladene. For eksempel dem, der er på den her størrelse, kan sagtens bruges uden problemer. Vi gør nøjagtigt, som vi gjorde med det andet kål. Jo tyndere vi skærer noget, der er groft, jo ja, mere møre og lettere bliver det jo tyk på det. Sådan her. Det kommer jeg også ned i min blomkålsbøtte. Og så har vi den selve stokken her. Den tager jeg bare lige og skærer. Det fungerer fantastisk i wok. Altså det her, det betaler vi for, så der er ikke nogen grund til at smide det ud, kan man sige. Sådan. Man kan sige, at nu har vi tre forskellige udskæringer ud af en blomkål. Altså, der er blade, der er stokke, og så er der selve kålen der. Så der vil låge på. Og så hedder det vakuum. Så har vi agurker. Tager lige og skærer toppen af her. Dem kan vi igen skære på forskellige måder. En af mine yndlingsmåder at skære den på, det er at halvere den. Og så lave sådan nogle lange stænger, som jeg så kan bruge til min vietnamesiske forårsruller eller i en salat. Og man tænker sådan, hold nu op, det ændrer jo ikke på smagen. Der er vi helt enige, men der sker bare noget, når man skærer grøntsager på en anderledes måde, end det man ligesom altid har gjort. Det bliver bare lidt sjovere, synes jeg. Det her krumme agurker, når man kan finde dem så små her, så smager det af ærter.
Altså, de er så lækre. Sådan helt spændstige og saftige på en helt anden måde. Sådan, der var den ene. Så skærer vi den anden. Det er, hvor jeg bare laver sådan nogle trekanter. Det igen. Det er bare hyggeligt. Hvis vi skal tale lidt omkring, hvad det er, man skal være opmærksom på, inden man tager ud af handler, så vil jeg klart sige, at man skal have en status over, hvad man har derhjemme. Altså, hvad har du i dit køleskab? Hvad har du i dit skab, som måske er ved at blive gammel, eller noget, som du gerne vil få brugt? For alt det mad, vi har, det er altså noget, vi har betalt for. Så vi kan lige så godt få det brugt til at starte med, inden at vi skal ud og købe noget nyt. Og nogle gange, så er det jo sådan, at vi kan blive med at kigge i det samme ting, der er på vores køl, og så bliver man træt af det, så får man bare ikke lyst til det. Og der er faktisk en smart løsning, det her bøtter, jeg bruger. Der er sådan en app, der konstant fortæller dig, hvad det er, du har derhjemme, og hvor lang tid det holder sig. Så på den måde, så har man sådan en bedre idé om, hvad det er, man har i sit hjem. Altså sådan en status. Det som vi på restauranter kalder varestatus, lagerstatus, ikke? Blegselleri her. Fordi når man ved, hvad det er, man har derhjemme, så bliver det også lidt lettere at tænke på, hvad man skal spise. I de køkkener, jeg har arbejdet på, der har man altid, altså køkkenchefen går hver måned, nogle gange hver en uge, og laver en lagerstatus, sådan så man ligesom ved, hvad man har i sit skab, sådan så man kan få det brugt. Og det samme kan man lave i sit eget køkken. Der er sådan en app, og så er der sådan nogle, det her bøtter har sådan nogle QR-koder, og så er der sådan en app, hvor man så, jeg skal nok vise det senere, hvor man så registrerer, hvad man har. Og så ud fra det, man har, så giver den her app sådan nogle forslag til, hvad man kan lave. Så hvis man nu er gået lost i sit madlavning, altså nogle gange så står man der og tænker, hvad kan jeg lave af det, jeg har? Så er der en app, der simpelthen udregner, hvad det er, du kan lave med det, du har i dit hjem. Ret smart, det vil jeg sige. En anden ting, inden man skal ud og handle for at minimere madspild og spare penge, det er, at man laver en liste. Altså ligesom, når jeg siger til Johanne, skal vi ikke have asiatisk, eller hvad det nu er, vi beslutter os for, så laver vi en liste over det, vi så gerne vil spise. Altså nogle råvarer. Fordi hvis ikke man gør det, så bliver man bare fristet, og så ender man med, det har jeg virkelig delet med før, hvor jeg gik ud for at skulle lave italiensk mad, og så kom jeg hjem med burger, jeg købte lige en til burger, og endte med at lave indisk. Altså, jeg har virkelig minimeret mine, både madspil, men også sådan fået en mere struktureret køkken herhjemme. Før var det sådan lidt mere i øst og vest. Der har vi selleri sticks, og smider her. Så er der gulerod og selleri, lår på, bum, og så er det vakuum. Så skal vi ordne vores kylling. Så når du køber en hel kylling, så er det ikke bare fordi du kan smide den ind i ovnen og stege den helt. Du kan selvfølgelig lave forskellige retter ud af forskellige udskæringer. Og så er der noget til en bouillon, som kan give noget smag til vores mad. Altså give noget dybde til det, vi skal spise. Jeg tager en lille kniv, så starter jeg med at lige skære lårene af fra brystet. Vi knækker lige ryggen en gang. Og hvis du gerne vil have en god kylling, så køber du selvfølgelig dem, der er økologisk og fritgående. Det er ikke bare nok med, at der er masser af mad, men der er også masser af smag. Skrået de ryger direkte til fond, så det skal ikke smides ud. Alt på det her kylling kan bruges. Jeg mærker lige, hvor åbningen er her. Det er lige der. Der er sådan en lille fordybning, der sætter jeg kniv. Så skærer vi bare direkte igennem. Og så skærer vi ned til benet her. Gør det også på den anden side. Og så går vi ind i midten her. Skærer lige alt kødet. Sådan. Her har vi en udbenet overlår. Det her skal til forgryden. Underlåget her. Du kan vælge at have dem hele, hvis du nu gerne vil stege den. Du kan også vælge at bare lige sætte et snit. Der er altså vildt meget mad og smag på sådan en økologisk kylling her. Det andet ting ved at købe hele kyllingen, der er økologisk og fritgående, er, at tit og ofte, når det er økologisk, så er det ikke selvpumpet. Så når det er, man så fattigt tilbereder det. Det kan godt være, at den ikke-økologiske kylling er billigere i kiloprisen, men når man tilbereder det, så forsvinder alt det væske, de har pumpet i. Så lige pludselig kommer det til at koste det samme, hvis ikke mere. Så derfor så giver det altså god mening at købe økologisk kylling. Har vi overlåget der? Og det her med at skære i en hel kylling, det er selvfølgelig noget, der kræver lidt øvelse. Men altså, man skal jo lære det.
Og hvis det kan blive til en familieting, hvor man står sammen, eller at det kan blive til ens me-time, hvad er det, man kalder det? Altså sådan, jeg bruger det meget til at koble af på, hvor jeg lige, som sagt, sætter noget hyggeligt på min computer, og så står jeg ude i køkkenet og laver noget mad, imens jeg ser noget eller lytter til noget. Når man har lavet det her en del gange, så kører det bare på rutinen, og så er det altså meget hyggeligt og simpelt. Det her, det er vingerne. Normalt så får man vinger, der er sådan her, eller sådan her. Så dem tager vi også. Og lige her en gang. Alt på kyllingen kan skæres, uden at man hamrer sin kniv på noget ben. Så derfor, hvis det er, du føler, det er svært at skære, så er det fordi, du sætter din kniv på den forkerte sted. Når vi åbner den. Sådan. På det her stykke er der jo masser af kød, så dem vil jeg faktisk gerne beholde, som det er. Men det her, det ryger altså lige foran gryden. Vi gør nøjagtigt det samme på den anden side. Så har vi bryststykket her. Der er noget hud her, vi lige kan skære af. Her der går jeg altså ind. Brysterne er jo ikke ligefrem de mest spændende stykker på kylling, men når man laver det asiatiske mad, så kan det faktisk bruges til nogle forskellige formål. Hvis man nu pocherer dem langsomt i det her fond, vi laver, så kan vi have kogte kyllingbryster, som så gør det langt lettere. Vi kan tage det med i madpakke, vi kan lave salater, vi kan bruge dem til vietnamesiske forårsruller og alt muligt andet. Man kan også godt hakke dem og så lave sådan nogle meatballs, altså som kyllingfrikadeller. Man kan selvfølgelig også godt bare stege dem, som det er, og spise dem med noget kogt ris eller nudler eller bare på en salat. Så der er masser af anvendelsesmuligheder der. Der vælger jeg at fjerne skinnet, fordi jeg har faktisk tænkt mig at koge den. Når vi har kogt den, så går det også virkelig stærkt, når vi skal have mad. Man kan selvfølgelig også godt lave nogle kyllingspyd. Det er også meget let og rimelig hurtigt at tilberede. Det handler hele tiden om at have så meget kød med som muligt, fordi der er rigeligt med smag i skroget her. Så fjerner vi lige skinnet der. Bum. Og hernede, der har vi altså også noget kød. Det er ryggen af kyllingen. Så jeg går faktisk bare lige ind der. Nu når vi alligevel betaler så mange penge, så kan vi lige så godt. Sådan. Det her, det går til fond. Vi har brysterne. Dem har vi valgt at have hele, så vi kan koge den. Og så har vi vingerne her, som vi kan stege på en pande, eller grille den, eller hvad vi nu har lyst til. Og så har vi, det var rygstykket. Og vi har to gange overlov og to gange underlov. Det jeg gør nu, det er, at jeg marinerer det neutralt med en lille smule salt, lidt peber og en lille smule hvidvin henover. Sådan så, at det er marineret og lige klar til at spise. Men jeg tænker, nu tager jeg overlovene, lige piller skinnet af. Og man kan selvfølgelig stege alt det her skind til at lave sprødstik skind med. Og så kan man bruge det som en crumpet oven på sin ret. Det er ret lækkert, det er det asiatiske køkken. Så det jeg gør nu, det er, at jeg skærer dem her i tern, sådan så at det kan blive tilberedt meget hurtigt, hvis jeg nu har lyst til at lave den til en lækker omgang wok. Og jeg tænker faktisk, at vi kan tage det her biflæger, altså det er det, der sidder under brystet, og så kunne vi lave dem om til to gange spyd. Så har vi lige og sætter vores spyd på der. Altså det er bare fantasien, ægte fantasien, der bare sætter grænser for, hvor meget man kan lave ud af en kylling. Og når man så har det helt klar, så kan jeg godt sige, at det er altså lige ud af landvejen, når vi skal tilberede det. Så har jeg overlov i tern. To super lækre, pæne bryster her. Så har vi noget af det her underlår og ryggen, som vi kan stege på en pande, så det bliver sprødstegt. Så har vi vores wings. Svær var det altså heller ikke. Så nu tager vi marinere vores kylling, bruger lidt peber, salt, en lille salt hvidvin. Det kan selvfølgelig undværes, hvis du ikke er til det. Jeg synes, de mørner kødet og giver en rigtig god smag. Og så lidt light soja. Light soja er soja, som ikke er så salt som almindelig soja. Det foretrækker jeg, når jeg skal lave marinader. Sådan. Så tager vi lige og rører kødet sammen en gang. Du kan selvfølgelig gøre det med din hænder eller med en pincet. Du behøver ikke at bruge sådan en spidspind her. Så sætter vi låg på. Og vakuum. Bum.
inden vi kommer vores prep i køleskabet, så skal vi lige registrere dem i appen. På den måde, så husker appen os på, hvad det er, vi har på køl, og hvad for nogle retter, vi kan lave ud af det, vi har, og holdbarheden på den, sådan så, at vi minimerer madspild, og vi husker lige, hvad vi har derhjemme, inden vi skal ud og købe noget nyt. Appen ser sådan her ud. Det er meget simpelt. Man trykker på plus-ikonet, så lad os sige, at vi skal registrere rosenkål. Vi holder telefonen foran. Bup. Så ser den, ja, angive en madnavn. Det er rosenkål. Så siger vi fortsat. Så siger vi beregn for fælsdato. Så siger vi, det er frisk grønt, og vi holder det i køleskabet. Så går den selv ind og siger, at i en vakuum, som der er der, så kan den holde sig i 20 dage. 20 dage har man til at spise frisk rosenkål. Jeg vil ikke binde på YouTube, specielt ikke når jeg laver en kampagne, men det er så ret skørt, at man kan det. Og det her vakuumteknik er ikke noget nyt. Det er jo noget, vi har anvendt på restauranter i mange, mange år. Og det, vi ved, det fungerer. Så det er, altså, det er fascinerende, at man kan gøre det i sit eget hjem. Så gør vi det, at vi ser tilføjelse i køleskabet. Bum. Så er den tilføjet. Jeg har også gjort det med mine krydderurter. Vi kan lige prøve at tage kød også. Vi trykker på plus. Og så siger vi scan. Bum. Så siger vi, det er kylling. Fortsat. Og så siger vi lige begrænt. Det er fjerkræ frisk. Og det er i køleskab. Vi holder den. Den siger 6 dage. Så siger vi tilføjelse til køleskabet. Bum. Så på den måde, så opbygger den altså et lager, og vi ligesom kan se, hvad vi har, og hvor lang tid de holder. Og herover så er der så alle det her retter, du så kan gå ind og vælge imellem, ja, ud fra hvad du har. Sådan så, at du ligesom kan regne ud, hvad det er, du kan lave, og hvad det er, du skal lave. Og så kan man så købe nogle flere produkter. Altid. Aldrig gå ned på gear. Den her profil, jeg har her, den deler jeg med min forlovede, sådan så vi begge to kan se, hvad det er, vi har derhjemme. Så på den måde, så undgår vi også at lave fejlkøb. Det er altså også smart, at man kan se, hvad der er i. Nu skal vi lige smide de her to her. Altså noget, jeg elsker i Europa, det er, at vi har standardformål. Og det er selvfølgelig gennemtænkt, at det her det sådan kan stables, uden at, ja, at det sådan passer ind med et almindeligt køleskab. Det er sgu ret smart. Nu skal vi demonstrere, hvor hurtigt man kan lave mad, når man har lavet sin mise en place i orden. Altså, når man har gjort tingene klar. Åh, se, det er en lang dag. Åh, jeg er så træt. Hallo. Jeg er så træt. Jeg er sulten. Er du der? Vil komme med noget mad? Der var ikke noget hjælp at hente der. Men jeg tror, jeg ved, hvad der kan hjælpe mig. Jeg kunne godt tænke mig nogle friske krydderurter. Ingefær og lidt lime. Og så kunne jeg godt tænke mig lidt forsløg og porre. Og lidt kylling måske. Og lidt svampe og lidt chili. Tada! Jeg håber, du kan se, altså hele herligheden står her klar. Jeg er lige kommet ind ad døren. Jeg skal ikke andet end bare riste noget af, og så lige tilberede det hurtigt. Så er der altså varmt, nærende mad med masser af grøntsager. Nu skal vi i gang. Jeg tænder for min pande. Bønnespir. Tag en smule chili. Det her små sataner, det er meget hæftigt. Lidt olie på panden. Så tager vi lidt kylling her. Så en skifuld her, det er altså rigeligt. Imens grøntsagerne og kyllingen steger, så tager vi lige og finder ud af, hvad for nogle krydderurter vi gerne vil have. Jeg vil have lidt thai basilikum, og så kunne jeg godt tænke mig at have livets vigtigste krydderi i koriander. Så tager jeg lidt mynte. Lidt enoki-svampe vil jeg faktisk også gerne have. Det her enoki-svampe, ja, de smager fantastisk. Pakker lige vores krydderurter. Låg på. Vakuum. Så kommer jeg med nudler ned i.
Så har vi vores hønsebouillon, vi har kogt her. Men gør lige sådan her imens. Sådan. Den åbner jeg. Og hælder ned i her. Så smider vi det helt på køl, fordi vi er færdige med det. Jeg smider også lidt kål i min mad, fordi hvorfor ikke? Det er jo klar. Spidskål og rødkål her. Min suppe er lige ved at være der. Det er smart. Altså det er derfor, at man som kok kan lave mad til så mange mennesker så på så kort tid. Lidt light soja, fiskesauce, lidt sriracha. Det her er absolut en af mine yndlingsmåder at lave mad på. Og alt det her friske krydderurter dufter simpelthen så godt. Masser af koriander. Det skal man aldrig gå ned på. Så har vi det røde sataner her. Der er gået under 10 minutter. Jeg står med 2 varme retter, hjemmelavet. Jeg ved, hvad der er i. Alt er friskt, altså som i meget frisk og helt sprøde. Der dufter i mit køkken. Lad os prøve smag. Altså det her, det er drømmen at komme hjem til. Den der helt frisk limeduft og bouillonen og de andre krydderier. Det er så lækkert det her. Oh my god. Du ved ikke engang få det leveret hurtigere. Det her er nemmere end at bare bestille det fra sin telefon. Og så er det brændende varm. Det her det smager for sindssygt. Altså helt seriøst. Det er så nemt. Med alt det, vi har i køleskabet, vi kan jo lave. Vi behøver ikke at lave Asian 7-day træk. Vi kan også bare bruge det til at lave noget andet med. Det er bare lidt lettere, når man kommer hjem, og alt er snittet for en. Og det har man selv klaret. Man kan kun takke sig selv for den tid, man har sat af for at spise det her. Fordi jeg fortjener at spise det her. Jeg fortjener at få grøntsager, og jeg fortjener at spise frisk mad. Derfor så skal jeg altså også give mig selv tid til at lave min forberedelse. Det er så godt. Tak for, at du kiggede med. Jeg håber, at du har lært noget nyt. Jeg håber også, at jeg har været god til at kunne forklare det. Det er sådan her, man laver mad i et rigtigt køkken på restauranter. Der gør man også tingene klar, inden man skal ligesom åbne butikken. Tænk på dit eget køkken som en restaurant. Og tænk på dig selv som gæsten, der kommer utålmodig og sulten og bare gerne vil spise. Derfor så giver det altså rigtig god mening at gå ind og sætte en time af om ugen. Altså ikke engang en time. Det går så stærkt, når man vender sig til det. Og når man har de her redskaber, jeg har, hvor man lige var på mere og organiserer det, så ser det også både nydeligt ud, og så holder det sig så i evighed, og så er man heller ikke bange for, at det bliver dårligt, og det skal smides ud. Det her var en lille illustration af, hvad man kunne lave. Jeg lavede lige sådan en nudelsuppe. Man kan også bruge alt det her snittede grønt, vi har, til at lave banh mi eller frisk forårsruller. Man kan lave svampe og lidt kål til morgenmad med noget æg til at lave en omelet, japansk æggekage. Altså man kan lave alt. Det handler bare om at have fantasien, og så handler det bare om åbne skabet og kigge på det. Og har man ikke fantasien, så er det bare at gå ind på appen. For appen, den registrerer, hvad du har. Så kan du gå ind og finde en hel masse inspiration der, så hvis du går helt lost, så kan du også finde hjælp via deres app. Opskriften her, den er meget simpel. Du koger noget godt bouillon på de kødstykker, du har, eller en grøntsagsbouillon. Og så bruger du det, du har, finsnittet. Bare, ja, lidt frisk rødurter, og så kører bussen. Det er altså meget simpelt. De behøver ikke at blive mere indviklet. Tak for, at du kiggede med.